Hej og velkommen til den her vlog. I dag der skal Jeppe og jeg simpelthen til en 3D/4D scanning af vores kære baby, som er nu. Jeg er halvvejs i uge 32, så jeg er 31 plus 3. Det er simpelthen så mega spændende, og vi glæder os helt vildt. Klokken er lige nu 8:30, og jeg står lige og laver os noget kaffe. Så skal vi egentlig bare ud af døren og mod København, hvor vi skal ind til scanning. Jeg står lige her og laver lidt lækker kaffe til os. Den her bønne fra Starbucks kan jeg virkelig godt anbefale, hvis man godt kan lide sådan en rigtig dyb, lækker chokoladeagtig espresso. Fordi at vi laver espresso shots, og så mælk for resten, ikke? Så den her er virkelig god. Jeg købte den egentlig bare i Netto som en spot, tror jeg. Spot var lækkert. Sidst vi var til scanning, det var jo til misdannelsesscanning i uge 20, så det er jo 3 måneder siden nu. Det er jo ret lang tid siden. Men der fik vi det her fine billede, hvor han lige ligger og vinker. Men i dag bliver det jo noget helt andet, fordi at det er 3D og sådan noget, så vi glæder os helt vildt meget. Også fordi 32 uger, det er sådan ret sådan færdigt. Så ja, vi er meget spændte på at se den lille fyr. Nu vil jeg lige gå op og gøre mig klar. Nu kan jeg høre, du kommer ned. Har du tøj på? Så kommer vi ud i bilen, og så smutter vi altså derinde endnu. Er du spændt, skat? Fuldstændig. Glæder mig meget. Så er vi kommet ind til byen her, men vi starter lige med at spise noget morgenmad. Fordi vi er mega sultne. Bare lige gå. Nå, der hvor vi skal til scanning, det ligger tæt på Ilum, så vi tænker lige at gå derind. Og så op på Original Coffee og få noget at spise. Det er vildt koldt. Jeg spørgte lige på vej op, at der er kommet skims. Tænker jeg altså lige, at jeg skal kigge på, når vi har været til scanning. Nu går vi lige op og spiser først. Den ser god ud. Så sidder vi bare og venter på, at vi skal ind. Okay? Spændende. Så kommer... Hvor er de søde. Så er jeg tilbage i bilen. Jeppe han er faktisk lige ind til sin tandlæge, fordi at han har en operation med sin kæbe på mandag, så han skulle lige ind til sin bøjletandlæge nu her den sidste gang inden operationen. Så jeg har lige været hen og spise en bolle med ost, fordi at den croissant den mættede altså ikke lige nok for mig. Klokken den er også 1 nu, så ja, det var tid til noget frokostagtigt. Men vi var jo inde til scanningen, som I kunne se, og ej, det var så godt. Der hvor vi var inde var et mega fedt sted. Det er 100% selvbetalt, og jeg har bare selv set stedet på sociale medier, og det er den måde jeg har fundet frem til stedet på. Men det hedder Ultralydsklinikken for gravide og ligger virkelig tæt på Ilum og Magasin. Så det er jo nemt at finde vej til og det hele. Ja, jeg kan lige vise lidt billeder her, imens jeg venter på Jeppe, fordi det var seriøst koldt. Der er han. Mega sød. Jamen, han var bare virkelig sød, og også god at scanne, fordi han bevæger sig altid helt vildt meget til de her scanninger. Der er bare gang i ham. Virkelig mange gode billeder. Vi har også fået en helt sådan rulle, og det hele er også blevet optaget på videoer, så er det på sådan en USB-stik. Vi fik også sådan et sundhedstjek af baby, så hun lige sådan målte hans mave, størrelsen på maven og størrelsen på hovedet og lårbensknogle og ja, lidt forskellige ting igen. Ja, så det var mega fedt at fik sådan en rapport på det med hjem. Ellers så er der også bare den lange rulle her med masser af fine billeder. Vi har også fået det hele på telefonen. Så der er masser af gode minder herfra. Her er der hans lille hånd med de 5 fingre. Han lå den hele tiden og havde det op i ansigtet. Det var så sødt. Men ja, så ligger han bare her, er så fin.
Der er også et ret godt sideprofilbillede, hvor man bare sådan der. Det er Jeppes søn, det der, 100%. Har lidt sådan mere fyldige læber og sådan lidt mere en stridende næse. Så det er totalt Jeppe, det her. Det er så cute. Altså, vi kunne slet ikke. Jeg fældede også lige et par tår. Ja, mega god oplevelse. Jeppe var også helt op at køre. Så kører vi hjemad og hygger lidt. Og måske vi lige skal have et eller andet at hygge med hjem. Så er vi kommet hjem, og vi købte faktisk noget pastasalat med hjem fra et sted her tæt på os. Det samme. Mega lækkert, ja. Vi var begge to sådan. Det skal vi have. Og så har jeg sat lidt billeder op sammen med det andet scanningsbillede, vi havde. Og det er så sødt. Altså, virkelig. Så står han bare der fint. Her på hylderne. Så nu spiser vi lige det her. Hvad så? Jeg kan bare ikke se fyren. Den kommer til at lave okay mange damer. Jeppe er kørt afsted til noget træning, og jeg har lige sat mig herinde ved bordet for at lave lidt i min bog, graviditetsbog. Og det er så bare mega hyggeligt. Så jeg sidder lige her og sætter lidt billeder ind og sådan. Fordi at jeg er bagud, for jeg købte min bog lidt for sent. Men det er fint nok. Det gør ikke så meget. Så nu sætter jeg lige det her billede ind, som var et af de billeder, vi brugte, da vi annoncerede, at vi skulle have os en baby. Jeg har fundet sådan noget dobbeltklippende tape i Søstrene Grene, som er bare sådan en helt tynd rulle, og det fungerer altså virkelig, virkelig godt. River egentlig bare lige 2 stykker, sådan der. Og så sætter jeg det bag på billedet, sådan der. Det er jo lige meget, hvordan det lige sidder, det behøver ikke at være mega lige. Og så kan man sådan pille bagsiden af, og så sidder der så noget dobbeltklippende klart tape på. Og det er meget, meget tyndt, så det fylder ikke noget, hvilket var ret vigtigt for mig, fordi ellers så bliver den alt for sådan tyk. Bogen, så kan man ikke helt lukke den, når der skal så mange billeder i os. Og så er jeg ud fra ugen her, det passer til, og så sætter jeg det lige fast her. Det er sådan lidt mere, der vil jeg gerne sætte det lidt mere lige. Det blev fint. Så ser det bare sådan her ud, og så kan jeg lige skrive noget hertil. Og det er den her bog, hvis ikke I har set, at jeg viste det i en af mine andre videoer, så det er den her. Og jeg har købt den på en australsk hjemmeside, og den var super billig. Men den var ikke så billig at få hertil, fordi at PostNord lagde en masse håndteringsgebyrer på, selvom at der ikke var 12 på. Så det var ikke så nice. Men ellers så hedder det, det står også bagpå. Og selvfølgelig, jeg har selv betalt bogen og det hele. Det hedder Write to Me. Mega cute. Så nu vil jeg lige sidde og skrive lidt i bogen her og hygge med det. Min ryg, den er stadig ikke så god, men den er klart bedre, nu når jeg har fået lov til at hvile så meget. Og jeg kan jo anytime sætte mig og tage en pause, når jeg har brug for det, så det er virkelig, virkelig godt. Så det er dejligt. Og så skal der jo selvfølgelig også lidt billeder ind. 3D, 4D billeder ind i bogen, når det er. Så det er bare mega fint.